Og ellers så stakker I på start. Ja, tak. Hvad? Jeg flytter mig ikke nu. Ja, den fine, jeg tror. Det er DPS foran jeg jer. derovre. På mig Hold da kæft, Nifi. Hvad? Hold da kæft. 91.000 bøger. Det er fandme ret det spiller. Grøn svamp op nede bag i, der skal du Nu får jeg op en position på det der, Nifi. Wow. Nu klarer jeg bare lidt af Adeline. Det var det også. Bare for svamp op og den i live bagefter. Det kan være det her overtænk. Ja. Der kommer en ny grøn svamp om 5 sekunder. Vi bliver bare stående indtil den blå spawner. Magnus. Ja, den blå spawnede vil også få den op. Får den lige ved siden af. Jeg synes, vi skal bruge vente 30 sekunder på den blå. Bare få den grønne op også. Ledet med mig på Står det inde. der. Bare sørg for at holde den blå i live. Ja, for fanden. I'm invincible. Jeg har fået healing tight. Prøv at se, hvordan det trigger job på min DPS. Jeg kan ikke sige det. Men det er smukt med at holde den blå i live. Vi bliver Det er så lang tid også, ja. på død. Explosive, du holder den grønne i live. Det er det der en palle i med, eller hvad? Ja, du rykker over på den grønne. Med sportshoot og sådan noget. Ja, det er bare nyt. Der er noget med Der er også, taget der er point. forholdsvis tæt på bot. Jeg synes ikke, Nifi skal den der flamethrower, mand. Det gør du heller ikke. Nej, Ja. det var bare hans DPS, mand. Vildt. Du kan ikke få det ud af hovedet. Jeg synes bare, Nifi han skulle FK. Jeg synes bare, vi skulle bruge alt det, vi kan af ham. Jo. Nej. Jo. Gå, Nifi. Gå. Jeg kan bare lige gå forbi den med kniven. Lige sådan close. Men han slår det faktisk også lige nu. Ja, men det er fordi, jeg Blå. Blå. Så var der ikke en invasion. Det der shit. Få den grønne op også. Den døde, så vi skal have en svank op. Mod under ham. Næsten også. Random. Super. Der er en grøn sombor. Lad os med til den. Du skal ikke dø. Must not die. Sportshjul, der skal ned. Op med den grønne. Whatever you do, kids, keep that muscle alive. What the fuck? Yes, sir. Det er Kimi, der skal.
det være? Det ligger nok. Men altid sådan Sæt nu mange kampe i stedet. reinvent. Nej, det ødelægger Nifis det bedst. Eller nej, okay, fuck det. Jeg giver op. Der er ikke noget, der får Nifi ned på den top. Der. Nej. Kun sådan en D-sat lige nu. Der er en ny grøntsvamp. Lad os komme ind. Nej, en sportsjuker. Jeg får dem ned. Blodsvamp op med den. Die, wicked spore of Satan! I sætter hende. Og den grønne op også. Der er vi to på en gang. Så får en blå i live i stedet for den grønne. Jeg vil lige tage dips. Ej, au. Hvordan skal lige over det hele, mand? Hvad fanden? Okay. Vi kan blive hele nu, når vi får det der kan det. Jeg får helt insight. Mindfulness skal ned hurtigt. Hvad er dit navn? Niels. Grøn ved siden af. Ja, den holder du i live explosion. Lad være med at toppe den grønne og nok, lad være med. Sporeshooters bag os, skal den ned. Hvor fanden cutie? Jeg ved ikke, hvordan de fandt snyder. Mega. Og så camper det shit der. Jeg ved ikke, hvor cutie! Nå, en hæve til Norma. Cutie! Damn, man. Nej! Det var næsten butiket, dreng. Jeg fik dig, Suka. Cutie fik den back. kraftedeme, om jeg ikke får det skide skjold for fjerde gang. Ej, det er typisk. Ja, ninja, den er wasted. Nå, Mikkel, vil du have en bue? Ja, Verisa, jeg har den der rope med speed. 138 speed. Ja, jeg går hurtigere normalt. Jeg er fandme Kender I ikke, det der, jeg er når ikke man, misundelig på dig. 1000 guld, så er den din, Mikkel. Kender I det der, når man venter over en heroic cloak? Fordi man ikke bruger den sådan noget. Rul på lædersko. Det var ikke en Claus.